Hej og velkommen til denne Cookies logbog. Jeg hedder Jasper Arndt, og det her er selvfølgelig i forbindelse med min bacheloropgave. Jeg har udviklet, kan man vel godt kalde det, en metode til at vurdere, om hvorvidt ens kommune overholder 330-300 princippet, og også bare generelt andre forhold eller andre krav, der er til henholdsvis synlige træer fra vinduer hos folks hjem eller skole, arbejdssteder, 30% eller krav til kronedække, altså det behøver ikke kun være 30%, men det er det jo så i 330-300 princippet. Og til sidst regler til hvor nemt eller hvor god adgang der skal være for folk fra deres hjem til grønne områder af en vis kvalitet, er jo det, der er specificeret, ikke? Og så 300-princippet refererer så til, at det skal være 300 meter eller øh, inden for 5 minutters gang, hvilket er blevet antaget at være 300 meter for de fleste mennesker. Så til denne opgave, hele ideen er, at vi skal nå frem til at have et output for et kvarter, som siger, hvor mange bygninger overholder 3-princippet, hvor mange bygninger overholder det ikke, hvor stort kronedække har vi, altså hvor stor procent, og også hvor mange matrikler og bygninger overholder 300-princippet, og hvor mange matrikler og bygninger overholder det ikke. Ja, så for at gøre det, for at vise det, så åbner jeg altså et helt nyt projekt. Det her, det er det, jeg har anvendt til at gennemgå min logbog. Den skriftlige altså. Så nu laver vi lige et nyt projekt, og kører det igennem derfra. Alright, vi er nu i et nyt projekt. Jeg har lige hentet det nyeste ortofoto ind, for at have lidt flot baggrund, og så har jeg oprettet nogle grupper til de 3 forskellige analyser. Og jeg har tænkt mig at springe over det første skridt med at få installeret pluginet i dataforsyningen. Og springer bare direkte til at, vi kan lige lave en hurtig check af de plugins, vi skal anvende til det første skridt, 3-analysen. Og det er det, der hedder visibility, eller det, der hedder visibility analysis. Men visibility analysis gør det muligt for os at vurdere, hvad for nogle, hvilke pixels bliver observeret fra et givet punkt i terrænet. Så hvis du står på toppen af et bakke, så kan du se ret langt, og så alt det areal, du ligesom kan spotte, alt det du kan se, det bliver ligesom givet det kan man ligesom tilskrive en værdi, en pixelværdi, 1 eller 2, afhængig af hvor mange der ser på det, 3, 4, 5, hvor mange punkter der kan se den samme pixel, så får de så en tilføjelse af værdi. Og så spytter den det her nye rasterlag ud med pixelværdier, alt afhængig af hvorvidt de kan ses eller ej. Derudover, skal jeg lige sætte farten lidt ned, så skal vi også bruge Saga NextGen Processing, Saga NextGen Provider her. Og så er vi faktisk ved at være der. Første skridt, det er at hente en områdeafgrænsning, eller tegne en områdeafgrænsning, hvis der ikke allerede er det. Here we are, caseområde. Så jeg laver lige om i typologien her, så den er lidt mere spiselig. Fjerner lige processing toolbox her. En fill color og en rød streg. Lidt tykkere, sådan der. Alright, så er vi klar. Det er bud i en kvarter her, som er en af 19 kvarter, så vidt jeg husker, i Gladsaxe Kommune, og den indeholder sjovt nok Gladsaxe Rådhus. Men det er første skridt. Indhente en eller anden form for områdeafgrænsning. Så går vi videre til at indhente Danmarks højdemodel, som det er jo både, vi indhenter den som VCS, så den ligger under det plugin her, terræn, VCS og overflade, det er begge to, vi skal bruge. Så vi indhenter dem her. Ups, DHM. Yes, og den spiller det selvfølgelig ud, så det ser sådan helt smasket ud, fordi det er stretchet over hele Danmark, men hvis vi stretcher over current extent, så vil det så være lidt mere klart, hvad vi har med at gøre. Så nu har vi hentet dem ind, så vælger vi at eksportere dem, så de er klar til at analysere.
Og der bruger vi områdeafgrænsningen til at lave et udtræk her, så vi eksporterer save as, og vi anvender extend, der anvender vi simpelthen caseområdet som vores extend, og så vælger jeg at gemme her som et navn. Vi siger, ja, vi lægger den her ind. Det er DTM, terræn, export, bum. Og så siger vi OK. Bum. Så tænker den sig lige om. Alright, jeg pausede lige optagelsen, mens jeg eksporterede de to. Så nu har vi altså DHM, eller Danmarks højdemodel eksporteret, henholdsvis terrænmodellen og overflademodellen, eller Surface Model, som jeg kalder den her, DSM. Næste skridt, det er, at vi skal have hentet bygningerne ind. Så hele ideen med den her analyse, det er, at vi vi skal bruge terrænmodellen. Så vi brænder simpelthen højden for vores bygninger ind i terrænmodellen, og højden for vores træer ind i terrænmodellen. Ja, men altså højden fra vores træerbygninger, som ikke er, altså årsagen til, at vi ikke bruger overflademodellen, eller surface modellen her, det er, at træerne er udtrykt som individuelle pixels for blade, hvilket gør, at hvis man bruger en profil, nu bruger vi lige profile tool her, så hvis man trækker en profil fra den bygning her i øst til den vej her, og vi klikker på vores DSM, add layer, så vil man kunne se, okay, bygningen her er oppe i en højde af, det er jo så 50 over havoverfladen, så 90 meter over havoverfladen, men lige så snart, at I kan se, prikken bevæger sig ud af her, lige så snart, at vi rammer et træ, bum, så vil vi kunne se forbi det. Og her, der vil man simpelthen ramme en mur. Så der vil alt efter det træ her, vil den bygning ikke kunne se. Men den vil ligesom blokere dig fremadrettet. Du vil ligesom ikke kunne se forbi det her træ. Og det er jo ikke helt realistisk. Altså du kan jo se igennem mange træer på mange tider af året. Og selv når der er fuld flor på træer, så vil du også kunne de er jo perforeret. Det er jo ikke massive blokke, ligesom den ligesom antager, at de er her. Så for at imødekomme det, eller for at undgå det, så vælger vi ikke at bruge overflademodellen, men bare at bruge terrænmodellen, hvor vi ligesom har brændt højden fra vores træer ind i terrænet samt bygningerne. Så for på den måde kunne simulere, hvordan det er at observere træer. Det er jo selvfølgelig, det er jo ikke helt præcist. Man bliver nødt til at acceptere det sådan, der, når man arbejder med den her metode. At det er jo ikke virkeligheden, vi arbejder med her. Det er simpelthen simuleret. Gider den bare ikke rykke op sådan der. Ja. Men vi henter bygningerne ind fra dataforsyningen. Og jeg har oplevet problemer med dataforsyning pluginet her i den model, jeg kører. Jeg kører 3.36.3 Maidenhead. Så jeg kan simpelthen ikke, jeg ved ikke om jeg går ud fra, at dataforsyningspluginet ikke bliver opdateret til hver cookies opdatering. Så jeg kan simpelthen ikke få det her til at fungere. Men hvis man kører en tidligere model, og sikkert også en fremtidig model, altså det bliver jo nok løst, når vi når et long-term release. Men så jeg har simpelthen bare klippet ud i en tidligere model. Jeg har brugt 3.28, et long-term release tidligere, til at klippe bygningerne ud til caseområdet. Så det gør jeg nu. Jeg henter det ind. Så nu har vi hentet bygningerne til caseområdet ind, men altså hvis man står i den situation, at man står med dataforsyningslaget, som er proppet med bygninger for hele Danmark, så vil jeg gå ind og bruge Select by Location, udvælge bygningslaget, det vil så være bygninger i caseområdet i det her tilfælde, eller det vil så bare hedde bygning, og så vil jeg så sige Compare to caseområdet, og så sige Intersect, Create New Selection, nu vil den så vælge dem alle sammen, og så sige Export, Selected Features As, og så gemme filen et passende sted. Men nu står vi der, at vi har hentet bygninger, vi har hentet DSM og DTM, og vi har hentet caseområdet. Så nu er vi faktisk klar til at påbegynde analysen.
Yes, så er vi simpelthen klar til træanalysen. Så det vil sige, hvor mange træer kan der ses fra hver bygning. Ja, og første skridt i den her proces, det er simpelthen at normalisere vores overflademodeller, eller vores surface model og terrain model. Og det giver os simpelthen den aktuelle højde for elementer i terrænet. Fordi at lige nu er det som sådan der kan man se det som højde over vandoverfladen, det vil sige terrænhøjden, plus elementets højde. Så det vil vi gerne fjerne. Vi vil gerne eliminere den terrænhøjde, så vi bare får den aktuelle højde, lokale højde, hvis man skal kalde det. Vi laver en create on the fly normalisering her, og så spytter vi den ud. Den kommer jeg vist til at lave omvendt. Det gør vi lige igen. Rasterkalkulator. Sikrer sig, at det er overflademodellen først, trækker terrænet fra den. Sådan der. Siger OK til den. Sådan der. Vi står nu med et normaliseret lag. Næste skridt i rækken, det er simpelthen at digitalisere træer som punkter. Og jeg har snydt lidt og henter faktisk bare et trælag ind, som jeg har normaliseret, eller har digitaliseret. Og det er selvfølgelig lidt en kamp at digitalisere træer. I det her tilfælde behøver man ikke have de store informationer på dem, så hvis du har et trælag i forvejen, eller skal digitalisere fra bunden af, så er det i princippet bare om at sætte punkter. Jeg har arbejdet ud fra skovfotos, og den her overflademodel har jeg også anvendt, så man kan se, altså, hvor er der et bladeareal, og hvor der ikke er et bladeareal. Her skal man lige tage højde for, at de her højdemodeller bliver udviklet en gang hvert 5. år, eller man ved ikke, om det er man ved ikke nødvendigvis, om det er blevet optaget i år, eller om det er 5 år gammelt. Så der kan være ændringer ud fra overflademodellen. Jeg ved tilfældigvis i forbindelse med de senere analyser, at de her overflademodellen fra Gladsaxe-området, de er fra 2020, så der har jeg anvendt dem sådan. Jeg har antaget, at det er aktuelt nok at gå ud fra de her højder. Og det er ekstra vigtigt i det her tilfælde, i tilfælde af den her analyse, fordi at vi skal simpelthen bruge pixelværdien. Så det, at man placerer punkterne korrekt i forhold til overflademodellen, er essentielt. Fordi vi simpelthen på et senere tidspunkt anvender funktionen Zonal Statistics til at trække pixelværdien ud af den pixel, man har placeret punktet på, eller nogenlunde placeret den på. Så, men det kommer vi til. Det er skridt 4 eller 5. Så digitalisering af punkter. Sørg for, at det er placeret ovenpå noget, der minder om den højeste pixel. Det næste skridt, det er simpelthen en oprettelse af buffer omkring de her punkter. Fordi at når vi trækker pixelværdien ud, så sker det simpelthen udelukkende på den pixel, som punktet er placeret på. Fordi punktet er et vektorlag. Det vil sige, det er ikke pixelbundet, så du kan placere det. Så den her, hvis man zoomer nok ind, så kan man se, at der er en pixelgrænse her. Så det er placeret i den her pixel. Så hvis vi bare lavede en zonal statistics på det punkt her, så vil vi få værdien for det her punkt. Men i tilfælde af, at man har placeret punktet der eller der, så vil det her træ, som tydeligvis er ret højt, faktisk ikke blive særlig højt, når vi hiver værdien af den pixel ud. Så for at undgå det her problem, så laver vi en buffer, som også kommer til at være det, vi brænder ind i terrænmodellen senere. Det kommer vi til der. Vi anvender processing-algoritmen buffer på vores trælag. Vi bruger en distance på 0,5 for at give de her flagstænger, vi i princippet får ud, som har fået træets højde. Så de bliver i princippet 1 meter brede, eller 1 meter i diameter. Og de andre dele lader vi bare være, som de er. Vi siger run. Så nu har vi en buffered. Den smider vi ned i polygonlaget her, og træerne ryger op i punkterlaget. Yes. Og nu har vi simpelthen buffer rundt om vores punkter, som forhåbentlig kan fange en bedre maksværdi. Så hvis vi har været lidt dårlige til placering af vores punkter, så kan bufferen forhåbentlig redde os lidt. Det næste skridt, det er udførsel af zonal statistics på vores bygninger og træbufferen. Så zonal statistics, som sagt, trækker værdien ud af de pixels, som polygonen overlapper på det lag, man vælger. Vi finder zonal statistics frem her fra recently used eller raster analysis her.
Vi siger buffered, det er så vores træbuffer. Og så siger vi, så giver vi den et navn. Det er ikke så vigtigt, at vi skal ændre det alligevel senere, så vi lader den bare være på underscore. Så for træerne, der trækker vi simpelthen maksværdien ud, fordi at, ja, vi vil gerne have det, der minder mest om træets aktuelle højde. Derudover så har vi jo også den udfordring, at de her terrænmodellen og højdemodellen er lidt forældet, så træerne har forhåbentlig, hvis de er vitale nok, taget dem på i højden. Så derfor vil vi gerne have den aktuelle højde. Senere kommer vi også til at tilføje lidt ekstra højde til dem. Vi giver den lige et ændret navn. Vi siger zonal underscore træer, sådan der. Vi går ind, og så ændrer vi den attribut, som er blevet produceret. Den her. Vi siger højde underscore m for meter underscore igen. Ja, højde underscore m. Vi siger OK til den. Vi gemmer den. Jeg sikrer mig lige, at den er okay. Jeg har højde m. Vi har højderne placeret brændt ind fra, hvis man hævet ud af pixelsene. Vi gør det samme for bygninger. Bygninger i caseområdet her. Zone Statistics. Bygninger. Og igen, normaliseret. Og ja. Vi siger ikke max den her gang, vi siger mean. Det er en vurderingssag. Jeg har valgt at bruge gennemsnitsværdien i det her tilfælde, for at undgå en eller anden form for høj tagryg eller lignende, så prøver at imødekomme den udfordring. Men det er lidt op til hvad området viser. Vi giver den et andet navn igen. Vi giver også attributen et andet navn. Den hedder den her gang underscore mean. Vi siger højde underscore m. Yes. Og tjekker lige en ekstra gang, at værdierne er med her. Yes. Og det hedder højde m. Den anden hedder højde m. Yes. Super. Så årsagen til, at vi har ændret navnene på deres attributter, det er fordi vi næste skridt i rækken, det er en merge af de her to lag. Så det er simpelthen bare for at gøre processen nemmere i fremtiden. Så vi bruger den her vector general merge vector layers. Input-lagene er zonal den ene og zonal den anden her. Så siger vi, ja, det er fint nok. Project CRS 25832. Vi vil gerne have det som et temporært lag, hvis det kan klare det. Jeg har oplevet, at den ikke kunne klare det, og jeg ved ikke, om det er, fordi jeg ikke har nok hukommelse liggende, eller hvad det er, men bare lige beware. Så vi laver en merge af de to zonal statistics lag, tjekker alt er okay. Så vi har, ja, der er så sådan nogle små efterladenskaber fra tidligere fra logbogen. Men det, der er vigtigt, det er, at vi har højde med her. Så kan vi jo gå ind og fjerne de ekstra attributter. Det tror jeg lige, jeg gør. Har den med. Gemmer det. Alrighty. Bum, gem den. Sådan der. Næste skridt, eller det jeg har kaldt skridt 6 i min logbog, og det hedder brænd højderne for bygninger og træer til et rasterlag. Så vi tager den her merged polygonlag, som vi har skabt fra zonal statistics lagene her, og så skal vi brænde dem til et rasterlag. Så hvordan gør vi det? Jamen det gør vi ved at bruge Sega Next Gen Processing algoritmen Rasterize. Here we go. Og vi bruger den her. Vi giver den et input af zonal træer, eller fra merged, med en attribut. Og det er så den attribut, som bliver vist som pixelværdien. Så der bruger vi højde m. Output value, attribute, yes. Jeg må lige tjekke mine noter her. Yes, attribute. Vi ændrer cell size til 0,4, fordi det er det er den cell size, der kommer fra DHM, eller Danmarks højdemodel. Den kommer også med en cell size 40 cm per pixel, eller 40 x 40. Nodes, yes. Og vi vil gerne have den som et grid. Yes, okay. Lad os se, om den fungerer. Fordi har jeg haft issues med, på det her skridt har jeg haft issues med det her med det temporære lag. Så lad os lige se, hvad den siger til det her. Okay, det synes som om den accepterede det.
Så bare lige for at vise, hvad det rent faktisk gør her, så kan vi lige slukke for de her. Vi kan faktisk bare fjerne de 3, eller de 2 der, og 3'eren der. Ups. Så hvis vi slukker for rasterlagene her, så kan vi se, at de polygoner, som vi har skabt fra henholdsvis træbufferen, stammebufferen, eller hvad man skal kalde det, og bygningerne, de er nu brændt ud som et lag, eller som pixels, med en højde, som kan registreres her. Den hedder grid, så vi siger, så er der 9 meter, 9,9, eller 9,19, 9,3. Så ja, for at arbejde med det her efterfølgende, så skal vi have fyldt de her no data values, eller no data pixels, som man kan se her. Alt det, der ligesom er hvidt eller tomt, det er fyldt med den her no data value. Og for at kunne bruge rasterkalkulatoren senere, så så skal vi fylde den her no data value. Så der finder vi vores trusty fill no data raster tool frem her. Og det er grid, ja tak, fill value. Ja, det vil vi gerne fylde med 0. Fordi at når vi så lægger den her, senere skal vi, faktisk næste skridt, så vidt jeg husker, skal vi have lagt, bare addere det her lag med vores terrænmodel. Og for at vi ikke hæver værdien af terrænet med 1 meter, så sikrer vi os, at vi sætter den til 0. Vi kører den her algoritme. Bum, bum. Vi har nogle output-rester. Vi kan fjerne grid. Sådan der. Så nu har vi, det er, i stedet for no data, så er det bare 0. Yes. Og næste skridt her, det er, at vi brænder værdierne for output-resteren til terrænmodellen. Og der tager vi, det er nogle simple formler, vi anvender i rasterkalkulatoren, fordi at det er bare som jeg snakker om, addering. Vi plusser bare de to. Så vi tager vores kære output-rester her, plusser den med DTM, og denne gang er der ikke nogen forskel i rækkefølgen. Vi prøver at se om temporært lag, om det gider at acceptere det. Okay, ja, det er det her, jeg snakker om. Det er det her issue, jeg har stødt på. Så den spytter en fejlagtig raster ud. Så den gemmer vi i stedet for. Prøv at se, om det hjælper på det. Output raster plus DTM. Sådan der. Og prøver igen. Sådan. Så har vi den simpelthen. Og med det her lag, så er vi faktisk klar til at anvende visibilitetsanalysen. Eller det her plugin Visibility Analysis. Og det starter bare med at vi anvender vores træpunkter. Det er vores træpunkter her. Den bruger vi til at vi bruger vores Visibility Analysis. Vi bruger Create Viewpoints her. Så Observer Points, Locations. Vi sætter træerne ind. Output-rasteren er vores Digital Elevation Model, ja. Men det er ikke output-rasteren. Det er DTM, bygninger, træer. Sådan der. Yes, feature IDs, det er fint. Eftersom vi bruger et mindre område, den her proces, det skal lige en advarsel, den her proces kan tage lang tid. Så for det område, jeg har valgt her, der sætter jeg den til 1000 meter. Men realistisk set, så kan man jo kigge længere, eller for tidens skyld her, så sætter jeg den lige til 1000. Og analysis radius, den er fin. Observer height, her er 1,6 meter, det er jo en simulering af en person, der står. Så der vil det være, gennemsnittet er vel 1,75 eller et eller andet. Men i det her tilfælde, der er det jo ikke mennesker, der sidder oven på de her træer, det er faktisk bare træerne, der skal observere bygningerne, så vi ligesom kan tælle det op. Så vi sætter den her til et nummer, som er ikke bryder unødvendigt meget med analysen. Fordi der er også en udfordring i at sætte den for lavt. Fordi hvis man sætter den til 0 for eksempel, så vil den ligesom ikke kunne kigge ud over træerne, eller ud over de her flagstænger, som det er bløde, som er blevet brændt ind i terrænmodellen. Fordi det er simpelthen den pixel, som så punktet er placeret på, pixelsene ved siden af dem er lige så høje, som den er, og det vil sige, at det blokerer simpelthen al udsyn. Så jeg sætter den her til 0,5
for at være sikker på, at de kan se ud over kanterne, hvis det giver mening. Og target height, det er fint, hvis vi lader den bare være 0. Field value for target height, og vi lader det resten af det være, som det er. Træer, yes. Vi kører run. Så hurtigt producerer den output layer her. Tager lige og flytter output layer resteren hernede. Slukker lige for dem her. Og så har vi output layer. Vi navngiver lige den her til observatør. Bum. Så er det faktisk viewshed-analysen, der er næste skridt. Så vi vil gerne anvende en binary-analyse. Vi vil gerne anvende vores observatørpunkter. Og den digitale den overflademodel, eller Digital Elevation Model her, det er jo selvfølgelig vores DCM-bygning træer. Og ja, det her område er ikke så stort, så jeg tænker, at det med at tage jordens kurve med i analysen er unødvendigt. Det andet skridt, der er nødvendigt, det er addition. Det er jo selvfølgelig bare det kommer som. Men vi vil gerne addere vores output. Det vil sige, at ja, når 2 punkter eller 2 træer kan se den samme pixel, så bliver de lagt sammen, så vi får en samlet værdi på 2. Og det bliver så skaleret op nu, hvor vi har 350 træer. Så ja. Og vi bruger, jeg vil gerne vælge at gemme det her som en fil, for at se om det måske kunne hæve hastigheden lidt for det. Fordi det er simpelthen noget, der godt kan tage en 10, 15, 20 minutter måske, med den her mængde punkter. I hvert fald for min computer. Og så siger vi, ja, vi vil gerne åbne den, når den kører, når den er færdig. Og så kører vi run. Alright, den kører simpelthen. Så nu pauser vi bare lige optagelsen et øjeblik, til den er færdig. Som man kan se, så tager det lidt tid. Ja, nu sidder vi faktisk tilbage med viewshed-analysen. Det var lige lavligt. Jeg ville have vist, hvor lang tid det tog, men jeg kom til at lukke dialogboksen. Men jeg tror, min antagelse vil være, at det tog omkring et kvarter for den at processere den her raster. Så det vi sidder tilbage med her, det er viewshed logbog, som jeg har valgt at kalde den, som indeholder værdier fra 0 til 230, hvilket vil sige, at der er mindst 1 pixel, hvor 230 træer alle sammen kan se. Eller som de alle sammen kan se, eller som 230 træer kan se. Ja, så har vi faktisk en viewshed-analyse, som man kan gøre brug af. Så hvis vi bare lige prøver at kigge her, så ja, valuesne, eller vores værdier, de rangerer fra alt mellem, ja, hernede på langs, hvad er det, Søborg Hovedgade, der kan man se, at der er det en del mindre, fordi at det er tætheden er langt mindre end i Rådhusparken her. Så er vi faktisk klar til at lave en, ja, vi anvender igen Zonal Statistics, men denne gang på bygningslaget, for at trække, eller denne gang igen på bygningslaget. Det er bare den samme igen. Input er bygning. Rasterlaget, det er den nye. Den vi har kaldt viewshed logbog. Og vi tager nu en max værdi herfra. Og årsagen til at vi gør det, det er simpelthen fordi, at altså i starten der overvejede jeg, hvorvidt man skulle anvende mean, altså gennemsnitsværdi, eller middelværdi, eller et eller andet. Men det vil simpelthen give et fejloutput, fordi at mængden af pixels på for eksempel den her bygning, som er observeret, er jo, altså mange af de pixels her i midten er jo set langt mindre end kanten er. Og eftersom det er reglen beskriver 3 træer fra et hvert hjem, så er max, altså gennemsnitsværdien vil falde drastisk for enhver bygning, fordi der er rigtig mange pixels, som bliver observeret langt mindre end den yderste kant, som oftest er den, der bliver set. Så derfor bruger vi max-værdien, og vi kalder den bare view max, og så siger vi run. Jeps. Så nu har vi en Zonal Statistics på vores bygningslag, som, lad os lige tjekke, at den har den. Yes, vi har view max. Bum, bum, bum. Og herfra kan vi faktisk vælge at
så har vi faktisk lavet en optælling af, jamen hvad er det de her bygninger kan se, hvad er det de ikke kan se. Og så er det næste skridt, det kunne være for eksempel at symbologien, at man kunne lave en eller anden form for regelbaseret symbologi, som jeg har gjort i min logbog, hvor man siger, ja, det er i princippet bare lidt binært på en eller anden måde. Altså alle over 3 og alle under 3. Så hvis vi siger view underscore max større end eller lige med 3, og den får så en grøn værdi, eller en grøn farve. Bum. Lad os tage den der. Skru lidt op på den. Sådan der. Kalder den 3 eller flere. Og så har vi, og det er jo faktisk bare en catch-all i det her tilfælde. 2 eller under. Bum. Og nej, den skal selvfølgelig lige have en stor rød. Ups. Brug den der. Så kan vi se, at der er nogle bygninger, der ligger herinde, som har en rød værdi, eller som kan se 3 eller 2 eller mindre. Men der er generelt rigtig mange, der kan se altså 3 træer. Den her metode vil oftest give et skævvredet resultat mod den positive side, eftersom at kravene til, hvad der ligesom tæller som set, kan være så småt som bare en enkelt pixel, som er set af 3 eller flere træer. Og det er jo ikke ensbetydende med, eller sådan, det er jo ikke ensbetydende med, at det ikke er sandt, men sandsynligheden for, at der er et vindue lige på den pixel af hvad skal man sige, omkredsen af bygningen, er ikke 100%. Så på denne måde kan man komme frem til et resultat, som kan anvendes i en yderligere analyse, men det er selvfølgelig bare en simulering af virkeligheden, og dermed er den jo også ramt af lidt usikkerheder. Men nu har vi i princippet et udtryk for hvad træerne kan se af bygninger, hvor mange bygninger, der kan ses fra træerne, og dermed også omvendt, hvor mange træer bygningerne kan se. Og hvis man har lyst til udstilling af det her, så kan man gøre det sådan, at man enten bare gør det her lag mere permanent. Så det jeg har valgt at gøre tidligere, og det gør jeg så også lige her, det er at brænde de her værdier ind i caseområdet. Altså det vil sige, at vi laver en aggregate funktion, som ligesom trækker på den her zonal statistics. Og jeg vælger at gemme det. Vi siger OK. Og så laver vi simpelthen vi anvender vores kære field calculator her, og laver et udtræk. Jeg anvender den her aggregate funktion, som jeg har gemt ved siden af, som trækker på. Ja, der er selvfølgelig lige et issue. Vi tager lige ændrer navnet på den her, kalder den lille z, og så med en bindestreg, bum, og lille s, sådan der. Og så gør vi det samme igen. Yes. Og så tæller den på zonal statistics, eller zonal underscore statistics, stadig med småt. Den tæller alle dem, som har hvor værdien, og det er jo så det her, den skal ændres, det er så view underscore max. Her, sådan der. Så den tæller alle de bygninger, som har en view-værdi, der er under 3. Og vi kalder den bygninger under 3 træer. Og siger OK. Og så gør vi det igen denne gang. Så gør vi det sådan her. Større end eller lige med. Yes. Bygninger over 3 træer. Så nu har vi et output, som siger om hvorvidt, eller som fortæller os, hvor mange bygninger, der falder uden for den her regel, og hvor mange der ikke gør. Og vi har en symbologi, som afspejler resultaterne. Ja.
det var første afsnit af min bachelorlogbog. Yes.